Her kan du høre to indlæg om sygdom og sundhed i kosmisk belysning, der hver er på en 12-13 minutter. Det første indlæg er fra 2011, og det andet er fra 2012. Det første indlæg handler om udgivelsen af en kommende femte symbolbog, Det evige verdensbillede bog 5, og det udkom i maj 2012. Og i det andet indlæg bliver jeg interviewet af Lasse Ildskov fra familiekanalen Lokal TV i Esbjerg om Martinus tanker om sundhed og sygdom. Når jeg i de tre år fra 2009 til 2012 var meget optaget af temaet sundhed og sygdom, skyldes det, at jeg inde på Martinus Institut var med til at arbejde med Martinus' efterladte manuskripter og efterladte båndoptagelser. Martinus nåede i sin egen levetid at få skrevet en forklaring til 44 symboler, og disse 44 symboler er udgivet i de fire første symbolbøger, Det evige verdensbillede bog 1-4. Men Martinus havde i virkeligheden tegnet 100 symboler, men han nåede ikke at lave en skriftlig forklaring til de sidste 56 symboler. Men heldigvis så havde han holdt foredrag, hvor han havde forklaret disse symboler, og disse foredrag var så blevet optaget på bånd. Og der har jeg været med til at bearbejde alle disse båndoptagelser, hvor Martinus forklarer disse symboler. Og den femte symbolbog indeholder i alt 33 symboler. Symbol nummer 45 til 77. Og de handler alle sammen om det samme tema, sundhed og sygdom i kosmisk belysning. Og her kunne du høre, hvad jeg sådan ganske kort havde at fortælle om udgivelsen af den femte symbolbog i 2011, altså et år før det udkom. Jeg kan også lige fortælle, at jeg har skrevet en artikel i Martinus Instituts tidsskrift Kosmos om udgivelsen af denne femte symbolbog, Det evige verdensbillede bog 5, og den udkom i Kosmos nummer 6, 2012. Men her kan du høre, hvad jeg har at sige om den femte symbolbog. Vær så god. Ja, Martinus har jo klarlagt hele verdensbilledet i en lang symbolrække. Han har i alt tegnet 90 symboler, og halvdelen er udgivet i de fire første bind. Men denne femte symbolbog kommer til at have et bestemt tema. Hele symbolbogen kommer til at handle om sygdom og helbredelse i kosmisk belysning. Jeg synes, det er meget interessant at se nye symboler af Martinus og få nye symbolforklaringer. Men jeg tror, det vil være en bog, som vil interessere utrolig mange, for det er jo meget nærværende og meget vedkommende for mange mennesker, det her med sygdom og helbredelse i kosmisk belysning. Og symbolbogen kommer til at indeholde i alt 33 symboler, nummer 45 til nummer 77, og de handler alle sammen om dette tema. Jeg har selv set disse symboler for første gang for 30-35 år siden, og blev allerede dengang meget optaget af disse symboler. Og Martinus foredragsholder havde også kopier, så de viste dem til foredragene. Siden da har jeg altid bemærket, når jeg har læst i bøgerne, her er en tekst, som forklarer det symbol, som ikke er udgivet. Og så har man optaget 200 foredrag af Martinus på bånd. Og i nogle af disse foredrag forklarer Martinus jo så symbolerne. Og jeg har lyttet alle foredrag igen og fundet frem til de foredrag, hvor Martinus forklarer de relevante symboler. Og så har jeg lavet en... Nej, det er nu ikke mig, men andre har jo lavet en båndafskrift af symbolerne. Og så har jeg bagefter bearbejdet talesprog til skriftsprog. Martinus mente, at det, han havde indtalt på bånd, det kunne godt bruges, men han ønskede bestemt ikke talesprog direkte gengivet. Der var engang en medarbejder, som sagde, se her Martinus, nu har jeg bearbejdet et af dine foredrag. Det står ligesom du sagde det. Jamen, siger Martinus, det er jo netop sådan, jeg ikke vil have det, fordi skriftsprog, det er noget andet end talesproget. Så det er at tale om en slags oversættelse. Og så i første omgang har vi været tre personer, som er gået denne bearbejdelse igennem fra
talesprog til skriftsprog. Og så er en fjerde person blevet involveret, og så har vi gået hele materialet igennem igen. Og så er der blevet en femte person involveret, og vi har gået materialet igennem, og nu også en sjette. Så nu sidder vi altså en seksmandsgruppe, som er med til at kontrollere, at denne bearbejdelse sker på den mest betryggende måde. På den ene side skal det ikke være primitivt sprog, og på den anden side skal man jo være meget tæt på kilden og ikke lave om på Martinus' formuleringer. Martinus har tegnet symbolerne for mange, mange år siden, og som sagt har han tegnet ca. 90 symboler. Martinus ville absolut ikke have, at de efterladte symboler skulle forklares af andre. Og det er også blevet drøftet på bestyrelsesmøder, og det er optaget på bånd, og han sagde, det er aldeles ingen andre, som skal forklare mine symboler. Og Martinus havde håbet på selv at give en skriftlig forklaring. Men fordi han var optaget af andre opgaver, lagde han det til side. Men han har forklaret det i foredrag, som er blevet optaget på bånd. Og som sagt har han holdt 15 store kursusforedrag, som også har titlen Det evige verdensbillede. Altså det er den samme titel som hans symbolværk. Og der har man så omhyggeligt afskrevet hvert et ord, han har sagt. Og vi gemmer jo så altså den nøjagtige ordlyd fra foredraget. Det er afskrevet på elektronisk form. Så vil man altid senere kunne bedømme den bearbejdelse, der er kommet ud af det. Men det er altså beskrevet af Martinus selv. Når det drejer sig om sygdom og helbredelse i kosmisk belysning, så forklarer Martinus, at alle vores organsystemer, altså for eksempel hjernen, lunger og hjerte, mave og tarm og fordøjelse, at alle organsystemer har en bestemt bølgelængde, og disse bølgelængder er på i kontakt eller udløses af bestemte grundenergier. Og Martinus taler om, at hjernen er især gennemsyret eller overskygget eller gennemtrængt af intelligensenergi. At lunge, hjerte, blodkredsløb er gennemtrængt af følelsesenergi, og at mave- og fordøjelsessystem er overskygget af tyngdeenergi, og kønsorganerne er overskygget af intuitionsenergi. Hud og muskulatur er overskygget af instinktenergi, og knogler, skelet og emalje og hår, det er overskygget af hukommelsesenergi. Og på symbolet ser vi så, hvordan de forskellige grundenergier svarer til forskellige organsystemer. På symbolet er der også indtegnet to poler, den seksuelle pol og den intellektuelle pol. Og Martinus taler jo om, at i dyreriget er vi enpolede væsener, men vi skal udvikle os frem til at blive dobbeltpolede væsener. Og her ser vi så, hvordan der er nogle psykiske nervetråde, der vokser ned fra hjernen og op fra kønsorganerne. Og disse psykiske nervetråde når hinanden, så bliver man altså et dobbeltpolet væsen. Men efter som vores tanker er af elektrisk natur, og disse forskellige organsystemer også har en bestemt bølgelængde, så kan vi altså med vores tanker indvirke på de forskellige organsystemer, og derved opretholder vores sundhed, eller ved fejltænkning, eller som Martinus siger, al sygdom skyldes mangel på kærlighed, eller al sygdom skyldes fejltænkning. Det vil så altså sige, at de forskellige organsystemer bliver ikke opladet med den rigtige elektriske energi, som de skulle. Og så er her så et andet symbol, hvor tegningen er den samme. Men nu ser vi så, at farvefelterne de ikke er rene. Der er noget blåt, der er kommet ind i det grønne område. Der er noget grønt, der er kommet ind i det blå område. Der siger Martinus, der er kommet noget uro i det seksuelle. Det er et menneske, som er kommet ind i nogle seksuelle spekulationer eller forskellige perverse tanker. Og det kan give forstyrrelser både på det mentale plan, men på længere sigt kan det eventuelt også være årsagen til misdannede kønsorganer. Det bliver misdannelser ved fosterdannelsen. Så kan man se, at tyngdenergien, eksplosionsenergien, som skal være ved fordøjelsen, er trængt ind i lunger- og hjerteområdet. Man er altså for vred eller for kolerisk, for hissig. Og det kan så altså give forstyrrelser og give lungesygdom og hjertesygdom. Man kan også være meget nervøs og stresset, så følelsesenergien, der hører til i lunge- og hjerteområdet, er gået ned i maveområdet. Det kan give mavesygdom, mavekatar, mavesår. Og vi ser altså, at på det her billede, der er grundenergierne blandet meget sammen. Sådan bliver det jo aldrig i virkeligheden. Bare én sygdom var måske nok til, at man kunne dø af den. Men det viser altså, at der er en psykisk, en tankemæssig årsag bag ved alle sygdomme, og det skyldes altså en fejltænkning. Så derfor er det selvfølgelig også det, der skal gøre os rask, det er jo, at vi skal lære at tænke på den rigtige måde.
Man kan jo se på sygdom i to forskellige perspektiver. Hvis man tænker forkert her og nu i dette liv, kan man jo bringe forstyrrelser ind og skabe sygdom i dette liv. Men Martinus forklarer jo også, at vi har nogle talentkerner for organdannelse. Og hvis et barn bliver født med en sygdom, er det fordi, det har levet på en forkert måde i tidligere liv. Man kan altså tage sin helbredstilstand med sig fra liv til liv. Og derfor er det jo meget vigtigt, at man ser til, at man lever, at man har sunde vaner. I dag taler man jo meget om livsstilssynder. Og de fem store livsstilssynder i dag er vist nok, at man ryger, og at man drikker, man spiser fed mad, man får for lidt motion, og man spiser meget sukker. Så er det næsten sikkert, at man får hjerte-kar-sygdomme og måske diabetes 2. Det viser, at allerede på ét liv kan man have dårlige vaner, så man bliver syg. Men det her med talentkernerne er faktisk mere alvorligt, for problemet er ikke løst ved, at man dør eventuelt af en sygdom, fordi det tages med over flere liv. På symbolet ser vi i den violette kreds, at der er et orange bånd. Det er talentkerner for organdannelse, og disse talentkerner, de befinder sig altså i evighedselementet. De er nedgemt på sådan en måde, at de overlever kroppens død. Og så har de altså så at sige nogle spejlbilleder i form af de forskellige organer. Til et hvert organ svarer det altså en talentkerne for organdannelse. Og så ser vi nogle brune skyer på organerne i den yderste store orange ring. Disse brune skyer betyder, at man ved fejlagtig levevis har ødelagt sine organer. Men det virker ind på talentkernerne for organdannelse, som ligger i evighedselementet. Og disse beskadigede talentkerner bliver så overført til næste liv. Martinus siger ganske enkelt, at en sygdom har to stadier. Der er et årsagsstadium og et virkningsstadium. Og ofte når man tænker på en forkert måde, så er man faktisk allerede syg, men man kan ikke mærke det. Man har måske været nervøs og stresset i 2 år, og så får man så ondt i maven, får mavesår. Men sygdommens årsag er den nervøsitet og stress, man har haft i et par år. Og så kommer virkningsstadiet eller symptomstadiet. Men altså, hvis man i hele livet går med fejlagtige tanker, man føler sig måske uretfærdigt behandlet, man føler sig som martyr, og det kan man jo gøre flere liv i træk efter hinanden. Når det er så massivt, så begynder det også at gå ind at ødelægge talentkernerne. Og der er også mennesker, som bliver født med psykiske sygdomme, så når man bliver født med psykiske sygdomme, skyldes det, at man har tænkt på forkert måde i flere tidligere liv. Og bliver man født med organiske sygdomme, så har man også levet på forkert vis. En mand spurgte engang Martinus, hvad kan man gøre mod overvægt? Og så sagde Martinus, ja, det er jo ikke så let, for det er jo en organisk tendens. Så overvægt kan skyldes, at man har spist for meget i flere liv, at man har overbelastet sit fordøjelsessystem. Så jeg synes også, at det er meget tankevækkende og meget inspirerende at se det her symbol over de ødelagte talentkerner. Det viser altså, hvor vigtigt det er, at man er opmærksom på sine dårlige vaner, for man kan ikke mærke forskellen fra den ene dag til den anden dag. Om man ryger 20 cigaretter om dagen eller drikker 10 øl om dagen, den ene dag føles ikke forskellig fra den anden, men det går alligevel lidt ned ad bakke, eller hvis man har de samme forkerte tanker hver dag, der mærkes ingen forskel fra dag til dag. Derfor er det jo meget lumsk med disse dårlige vaner, fordi at de kan sætte meget alvorlige virkninger, men man mærker det ikke. Jeg vil sige, at både ja og nej, der er noget nyt i den i femte symbolbog, og der er ikke noget nyt. Men jeg vil jo sige, for de fleste mennesker, så er det jo fantastisk at kunne få lov til at se nye symboler af Martinus. Det er nu 30 år siden Martinus er gået bort, så det er jo helt fantastisk, at man kan få en symbolbog med symboler, som man ikke har set før. Det er jo noget, der kun sker én gang i ens levetid næsten. Og der er jo også nogle, vil jeg sige, nuancer, nogle detaljer, nogle forklaringer i båndforklaringer, som man ikke har set før. Men omvendt vil jeg også sige, jamen Martinus var i store træk færdig med sit værk, da han havde skrevet de 7 bind af livets bog. Og Martinus har jo sagt for eksempel noget om forskellige sygdomme, måske i en kosmosartikel, måske i en lille bog, måske i hovedværket livets bog, måske i symbolbøgerne. Men hvem har overblik over alt, hvad han har sagt? Og vi har jo så lavet udvalgte tekster fra alle mulige, fra spørgsmål og svar, fra artikler, fra bøgerne, og stillet det sammen. Og når det bliver stillet sammen, så virker det alligevel som noget nyt stof. Og jeg synes selv, man bliver meget høj, man bliver meget inspireret af at læse denne sammenstilling, hvor alt handler om sygdom og helbredelse i
kosmisk belysning. Et sted siger Martinus, den største lægedom er sand kristendom eller næstekærlighed. Og det er også interessant, at Martinus kobler helbred sammen med sand kristendom. Men det er jo fordi, Martinus har udvidet næstebegrebet, så næsten er bare ikke andre mennesker. Det er også kærlighed til dyr, og det er især kærlighed til vores mikrokosmos. Og vi kan skade vores mikrokosmos ved at indtage giftige stoffer, men vi kan også skade vores mikrokosmos ved at have fejlagtige tanker. Og noget, som måske ikke er så nyt, men alligevel, så er der også symboler over vegetarisme, og det viser, hvordan det er usundt at spise kød. Der kommer blandt andet et symbol over vegetarmaven, over kødspisermaven. Der kommer et symbol over mavesyrens degeneration, hvordan vores mavesyre ikke skal være så stærkt, når vi skal fordøje kød. Og Martinus skitserer længere fremover, når vi skal blive vegetar, og vi bliver frugtspiser, at mavesyren skal blive meget, meget svagere. Så jeg vil sige både ja og nej, altså egentlig var Martinus færdig med sit værk og har sagt det hele i hovedtræk, men det virker alligevel nyt med forklaringerne. Og om ikke andet, så må man sige, at symbolerne er jo nye for de fleste mennesker. Og her efter første del kan du høre anden del, hvor jeg i september 2012 for anden gang blev interviewet af Lars Ilskov fra Familiekanalen ved Lokal TV i Esbjerg. Vær så god. Velkommen tilbage her til Familiekanalens studie. Vi er nu Ole Terkelsen med os, og han er kommet for at tale om Martinus' tanker om sygdom og sundhed. Og velkommen til dig. Ja, tak. Og ham her Martinus, hvem var han, og hvad kunne han? Ja, altså for mig at se, var han faktisk intet mindre end en verdenslærer. Mm-hmm. Og han blev jo så født under beskedne kår i Nordjylland, Sindal, 1890, og levede til 1981. Han blev 90 år gammel. Og da han var 30 år, fik han en stor bevidsthedsudvidelse, som gav ham nye sanseevner, nye kosmiske sanseevner. Han kunne simpelthen opleve den åndelige verden bag ved den fysiske. Han kunne gennemskue det levende væsens struktur, og han kunne se, hvordan livet fungerede. Okay, sejt. Og hvad brugte han så det til? Jamen, han ville gerne vejlede mennesker. Han synes, han kunne ikke sidde inde med så stor en viden uden at hjælpe mennesker. Mm. Mennesker handler ofte i blinde. De ved ikke, hvad det er, de gør. De ved ikke, hvad konsekvenserne er af deres handlinger. Ja. Og derfor har han skrevet et værk på 10.000 sider, der viser faktisk, hvis man gør det, så får de virkninger, og hvis man gør det, så får det andre virkninger. Han har faktisk lavet en skæbne videnskab, men det er en morallærer. Han har vist, hvordan man skal opføre sig for at komme til at blive lykkelig glad. Altså, hvad der er godt og ondt, hvad der er rigtigt og forkert. Ja. Så det er egentlig det primære, han vil vise og påpege, hvad der er rigtigt og forkert, godt og ondt. Og i forhold til rigtigt og forkert, hvordan, nu fik jeg jo startet med at snakke om, eller nævnte, at vi skal tale om sygdom og sundhed. Hvad var hans tanker omkring sygdom og sundhed? Det var jo simpelthen, at vores tanker er altafgørende for vores sundhedstilstand. Nå. Hver tanke har en ganske bestemt bølgelængde eller frekvens. Vi har jo alfa, beta, gamma, delta bølger. Mm-hmm. Og så har organerne også sin egen bioelektricitet. Organerne er forskellige, og vores tanker er forskellige. Mm-hmm. Men til hver en tanke svarer der et organ. Og der mente Martinus altså, at der er bestemte tanker, som virker ind på bestemte organer. Mm-hmm. Og hvis det er gode og positive tanker, så styrker det pågældende organ. Ja. Og hvis det er negative og dårlige tanker, så svækker det. Så han mener altså, at der findes faktisk en specifik tankefejl bag enhver sygdom. Han har dog ikke specificeret det ud i et kæmpe stort symptomkatalog, men han har vist principperne for det. Ja. Og principperne er altså, hvis man er afslappet, glad og humoristisk, man er glad, fordi man eksisterer, man er glad for livet, man synes, at alt er så godt, så har man gode og sunde og positive tanker, og det giver godt helbred. Men lige så snart man synes, der er noget i livet, der er forkert, så har man en forkert holdning til livet. Man er bitter, man er ærgerlig, man er misundelig, man har nid og nag, og alle mulige negative, de giver altså forskellige former for sygdomme. Men af eksempler har han jo nævnt, hvis man er meget vred, kolerisk, hissig, altså hvis man er sådan rigtig kværulant, så går det faktisk ud over lungesygdomme og hjertesygdomme, og der er nyere videnskabelige undersøgelser, der kan bekræfte det. Nå, wow. Og vores kære håndboldspiller Anja Andersen, hun fik også hjerteproblemer, og hun er jo landskendt for at have stort temperament. Ja, det er rigtigt. Nu kan man ikke bevise noget. En svale gør ingen sommer. Nej, nemlig. Men jeg var meget begejstret for hende som håndboldspiller. Ja, ja. Men mener Martinus så også, at videnskaben kommer til at bekræfte de ting, som han har sagt? Ja, absolut. Absolut. Okay. Og han har
vi også har været inde på, at der er mange tanker, som slår indad, altså en vrede indad til. Ja. Man er skuffet og bitter og ærgerlig og jaloux, og altså alle mange sådan negative, og man føler sig som offer, og man føler sig så uretfærdigt behandlet. Ja. Det kan meget nemt komme til at afføde en kræftsygdom. Okay. Og det er ligesom, fordi man ikke har fået styr på sit følelsesliv. Mm-hmm. Men i øvrigt, så kan altså også det, hvis man stresser og nervøs og ikke har styr på sit følelsesenergi, kan det også give mange mavesår, tarmkatar og forstoppelser osv., nævner han også i forbifarten. Og så er det jo så også, hvad naturvidenskaben, hvis man arbejder for meget og bruger sin forstand og sin fornuft meget, kan man også godt få skader på nerver og hjernesystem. Okay. Det er sjovt, fordi jeg har ikke tænkt over før, at mine tanker skulle have så stor en indvirkning. Vi hører jo altid om det her med, at hvad vi spiser, du er, hvad du spiser, og du bliver, hvad du spiser. Eller hvad man siger. Har Martinus også nogle tanker omkring sådan den fysiske sundhed? Ja, han siger jo også meget klart, apropos det, du siger, man bliver det, man spiser, så siger han, har man abnorme tanker, så bliver man også abnorm. Har man syre og abnorme tanker, så bliver man også syre og abnorm. Okay. Og om gode og positive tanker. Han siger altså, at vores tanker, det er en livskraft. Det er en kraft, der lader organismen op. Et sted har han defineret livskraft som glæden ved at være til. Okay. Hvis man føler glæde ved at være til, så har man den rigtige livskraft. Ja. Og så bliver organerne opladet med den rigtige kraft. Mm-hmm. Han har skrevet en lille artikel, der hedder Den unaturlige træthed. Ja. Og det skyldes, at man ikke opmagnetiserer sin krop med de rigtige tanker. Og unaturlig træthed skyldes i al enkelhed. Jeg bliver uretfærdigt behandlet. Jeg er et uskyldigt offer. Jeg bliver behandlet forkert. Det er de andres fejl. Man føler sig selv som martyr. Mm. Så det er også, han siger, i første omgang, så svækker det modstandskraften mod infektionssygdom, altså smittesygdom. Man har ikke modstandskraft nok til at stå imod, fordi man altså er sunket i livskraft på grund af negative tanker. Wow. Vi skal også lige nå, er der fysiske, altså har det noget at gøre med, hvad også man spiser? Martinus har i hvert fald skrevet en bog, som hedder Den ideelle føde, og der anbefaler han jo i den grad den vegetariske føde. Ja. Nu er jeg også lidt glad for CO2-debatten, for den peger jo også på, at vi kunne spare meget CO2-udledning ved at spise vegetarisk. Det er rigtigt, der er meget kød, der kræver meget CO2. Og så er der også nogen, der siger, at det er sundere, og nogen, der mener, at det er politisk korrekt at gøre det. Ja, ja. Martinus er mere inde på faktisk, at man er først blevet en vaskeægte vegetar, hvis man gør det, fordi man kan ikke nænde, at dyrene skal slås ihjel. Man synes, det er synd for dyrene, og nogen ville heller ikke være kødspiser, hvis de selv skulle slagte dyrene. Så det synes jeg er et stort fremskridt, at mange ville ikke spise kød, hvis de selv skulle slagte dyrene. Ja, ja, det og det giver altså også visse skæbnemæssige konsekvenser. Dyrene oplever det som en ulykke at blive slagtet. Mm-hmm. Martinus mener faktisk, at det kan også være årsag til, at nogle mennesker får ulykker med biluheld, ulykker på arbejdspladsen i hjemmet, også flystyret osv. Okay, okay. Men det med kødspisen er også, det er usundt for os. Og Martinus skrev den her bog i 1933, og han var overbevist om, at naturvidenskaben ville bekræfte, at kødspisning var usundt. Ja. Jeg er selv biokemiker, og derfor ved jeg, at der kom gang i fedtforskningen i 1950'erne. Wow. Og der viste man jo så, at det er alt det her med kolesterol, at det gav fare for hjertesygdomme, åreforkalkning og så videre. Ja. Og for nylig har Kræftens Bekæmpelse også påpeget, at kød er kræftfremkaldende. Okay. Og kød fra firbenede dyr, altså hester, ko og svin og får og ged og så videre. Ja. Man skal helst ikke have mere end 300-400 gram om ugen. Kød fra fjerkræ og fisk er knap så slemt. Jeg kan ikke huske tallet. Måske 500-600 gram. Ja, ja, ja. Men der er naturvidenskaben jo så faktisk også ved at bekræfte. Mm-hmm. Og tit siger man jo også bare, at man skal spise mere frugt og grønt. Der er mange fibre i. Ja. Og man bruger ligefrem vendingen, at kød og frugt beskytter mod kræft. Ja. Men man vender ikke på det og siger, at det er kødet, der fremkalder kræft. Men Martinus mener altså, at kød kan ligge bag disse kræftsygdomme. Okay. Men udover det der med føden, så kan det også være medicinmisbrug, som man kan ødelægge. Altså man kan forgifte sig. Mm-hmm. Man kan også forgifte sig med narkotiske stoffer, med alkohol, med nikotin. Okay. Og Martinus mener jo så altså, at nikotin er meget giftig. Mm-hmm. Og alkohol er også en stor gift for nervesystemet. Ja. Og det er selvfølgelig lige sådan et stort spring, men Martinus anser jo altså søvnen for at være dødens lillebror. Og ligesom man om morgenen kan fortsætte det, hvor man slap den foregående dag, så mener Martinus, at vi i det kommende liv kan fortsætte der, hvor vi slap i dette liv. Okay. Og hvis et barn bliver født med en sygdom, så skyldes det, at det har haft visse livsstilssynder i tidligere liv. Og hvis et barn fødes med en glimrende sundhed, så er det fordi, at det menneske har levet sundt tidligere. Okay. I dag taler man jo om fem store livsstilssynder, ikke? Jo. Det er noget med fed mad,
og det er alkohol, mm-hmm. og det er tobak, og det er meget sukker og søde sager, yes. og mangel på motion. Mm-hmm. Og så er man virkelig i stor risiko for at få diabetes 2 og for at få hjertekarsygdomme. Ja, ja. Men altså, Martinus mener, det mindste problem er egentlig, at man dør af lungekræft eller af de her livsstilssynder. Mm-hmm. Fordi et større problem er, at man har ødelagt noget i sin organiske struktur, mm-hmm. som gør, at man ikke er i stand til at opbygge sunde organer i et kommende liv. Hvis okay. man saboterer sine organer, ja. så bliver det... Det er ligesom, hvis du smider sand i maskineriet, så går maskineriet i stykker til sidst. Ja. Og det er faktisk en... Man saboterer. Han anbefaler i den grad, kan man sige, naturlig kost. Mm-hmm. Naturen er den bedste kok. Ja. Så derfor kan man også være lidt skeptisk over for raffineret mad, eller industrielt bearbejdet mad og så videre. Ja. Så det er godt at holde sig til den naturlige kost. Det ja. Er det sundeste. Nu her til sidst, Martinus, som jeg forstår det, kunne se tingene i store perspektiver. Ja. Hvordan ser han på fremtiden? Altså får vi det lært ja. På et tidspunkt, ja. Det her? Ja. Jeg er jo selv biolog, og derfor ved jeg, at der findes love for udviklingen, når det bare gælder den fysiske udvikling. Mm-hmm. Men Martinus mente altså, at det gælder love for vores, også for bevidsthedens udvikling, ikke bare for kroppens udvikling. Mm-hmm. Og han har ligefrem lavet en køreplan for udviklingen. Okay. Og udviklingen er en ensrettet gade. Det okay. kan kun gå fremad og ja. Opad. Yes. Og det skyldes altså, at hver gang man har gjort en erfaring, så har man udviklet sig. Mm-hmm. Og så fordi, at ingen erfaring er spildt i forhold til udviklingen. Martinus mener, at vi har alle sammen en evig væsenskerne, et jeg og en overbevidsthed. Der har vi sådan ligesom et evigt stativ, mm-hmm. hvor vi kan hænge alle vores erfaringer, evner og anlæg op, sådan at de overlever den fysiske kropsdød. Men hvis de ikke kunne overleve den fysiske kropsdød, så er livet jo absurd teater. Så kunne det være ligegyldigt. Ja, ja, ja. Men det er netop det, at man kan tage alle de gode ting med sig til de kommende liv. Mm-hmm. Og det er ikke noget at gøre ved det. Hver gang man har gjort en erfaring, så har man udviklet sig. Og har det været smertefuldt og ondt, mm-hmm. så har man udviklet medfølelse med lidenhed, ja. Som er det samme som humanitet og kærlighed. Så ja. Derfor går det absolut videre. Så til sidst bliver det, vi er gode mennesker? Ja. Jeg ved ikke, jeg må nævne, at jeg har skrevet en bog, som hedder Martinus og den nye verdensmoral. Og den nye verdensmoral, det er simpelthen en bog, der handler om Martinus' fremtidsvisioner. Mm-hmm. Og hvordan det kommer til at se ud. Okay. Men denne nye verdensmoral, det er jo en Kristusmoral. Ja. Men det er et kapitel om fødens, hvor det er jo helt afgørende for vores sundhed, at vi spiser rigtigt og sundt. Ja. Og tankerne er også helt afgørende for, at vi kan få et sundt og et godt liv. Ja. Altid. Jeg synes, det var enormt spændende at høre det. Jeg ønsker, vi havde haft mere tid til at kunne gå lidt dybere i de her ting. Men det lyder som om, Martinus har fat i nogle rigtig, rigtig spændende og interessante ting her, som jeg skal have dykket noget mere ned i. Så tusind tak, fordi du ville komme lige og løfte sløret for nogle af de her vigtige ting. Tak, fordi I måtte komme. Det har været en fornøjelse. Det er jeg helt enig med dig. Tak. For det.